Rideaway præsenterer Siemens underbygningsopvaskemaskine. Her har du en opvaskemaskine i den absolute topklasse. Opvaskemaskinen fra Siemens er faktisk så god, at den i 2013 blev testvinder i Forbrugerrådet Tænks test af opvaskemaskiner. Der er flere årsager til, at den blev testvinder. For det første er den energimærket A++++, hvilket betyder, at energiforbruget er meget lavt. For det andet har den en funktion, som betyder, at opvasken bliver færdig på den halve tid. Alt du skal gøre, er at trykke på en knap. For det tredje sørger det særlige tørresystem for, at opvasken rent faktisk bliver helt tør. Endelig er det slut med vand på glas og plastikbøtter. Du kan roligt vaske dine skrøbelige glas i maskinen, som har et særligt skånsomt glaskærsystem. Du behøver heller ikke fylde maskinen helt op hver gang. Du vælger bare half load her og sætter maskinen i gang. Og du kan være helt sikker på, at dit service er rent, når programmet er færdigt. For hvis der er de mindste rester af snavs, kalk og vaskemiddel i skyllevandet, tilføjer maskinen automatisk ekstra skyl. Hvis du har brug for yderligere vejledning, både før og efter køb, kan du kontakte os på chat, e-mail og telefonen.